Forureningsskandaler har her, efter mere end 50 år, pludselig fået nyt liv. Kemivirksomheden Cheminova, der i 50'erne og 60'erne deponerede tonsvis af giftigt affald i klitterne ved Thyborøn, er nemlig blevet solgt. Og nu foreslår hovedaktionæren, at en del af gevinsten fra salget, for de har tjent masser af penge, at de går til en gang for alle fuldkommen at få ryddet op. Spørgsmålet er nu, om resten af aktionærerne vil være med til at betale for oprydningen 250 millioner kroner deromkring, eller om regningen skal ind hos det offentlige. Da vi jo børn, så regnede med mine brødre, så meget vi regnede mod heroppe ved hav, og så sammen med vores far. Gunnar Kraup Andersen er født og opvokset i Harboøre, lige syd for Thyborøn. Vi var en del heroppe, og synes egentlig, det var en fantastisk område. Den er barsk, men over sommer det er det også dejligt heroppe. Han har arbejdet på byens største arbejdsplads, Cheminova, i 20 år. Og selvom han er glad for sit arbejde, er han samtidig ked af Cheminovas fortid. Det er jo rigtig mand, at hvis jeg møder nogen ude i land, så ved de, at jeg har rørt det, han, men høfte 42, den ved de godt, hvor det er. Så det er jo den ry, vi ligesom har fået. Og der ville jo være rigtig dejligt en gang for alle, hvis det er sådan, man kunne få det væk. Høfte 42 ligger her, og ved siden af, nede i sandet, ligger resterne af Cheminovas produktion af sprøjtegifte. Fra slutningen af 1950'erne og frem til starten af 60'erne, deponerede virksomheden tonsvis af giftigt affald her. I løbet af 70'erne blev giftdepotet kendt efter protester fra lokale fiskere. Prøv at lugte det her. Ja, det stinker. Det lugter af død. Simpelthen. I 1981 blev en del af giften gravet op og sendt til en tysk mine. En regning staten modvilligt måtte betale. I første omgang må staten gøre det, men det betyder ikke, at det er den rigtige måde at gøre det på. Der ligger dog stadig store mængder gift under sandet i dag. Det her det er jo så det område, det er gravet ned i. Men nu er der måske en chance for, at der bliver ryddet op. Cheminova er nemlig blevet solgt til en amerikansk industrikoncern, og den snart forhenværende hovedaktionær, Aarhus Universitets Forskningsfond, foreslår, at alle de tidligere ejere går sammen og bruger en lille del af gevinsten fra salget til at rydde op. I og med, at salget nu er sket, og der er kommet et smukt proveny til aktionærerne, virksomheden har fået en bedre ejer, så synes vi, der er rigtig god grund til at være med til at løfte en samfundsmæssig tung opgave, som er oprensningen ved høfte 42. Salget af Cheminova indbringer 8,5 milliarder kroner til aktionærerne. På torsdag skal de sige ja eller nej til at donere 1,5% af det beløb til oprydningen. Det er 125 millioner kroner. Region Midtjylland betaler det samme beløb for at dække den samlede regning på 250 millioner kroner for at rydde op. Vi opfatter det her som et, skal vi sige, som et tegn på ordentlighed. Men juridisk set har Cheminova ingen forpligtelser. Helt tilbage i 1987 blev Cheminova frikendt for alt ansvar for forureningen. Staten havde nemlig selv givet Cheminova lov til at grave affaldet ned. Cheminova-dommen. Her har Vestre Landsret besluttet, at staten og ikke virksomheden skal betale for opgravningen af kemisk affald. Det er aktieselskabet Auriga, som formelt ejer Cheminova. En række mindre private og institutionelle investorer sidder på 55% af aktierne. ATP ejer 6%. Og Aarhus Universitets Forskningsfond sidder på 39% af aktierne. Men deres forslag kræver 90% opbakning. Og der er ingen hjælp at hente hos Aurigas bestyrelsesformand. Han opfordrer aktionærerne til at stemme nej. Jeg mener, der er afsat en landsretsdom, som klokkeklart siger, at det er statens forpligtelse. Og vi er jo sat i verden for at varetage alle aktionærernes interesse, og ikke enkelte aktionærers interesse. Så derfor mener jeg med udgangspunkt i det, at vi anbefaler det, vi gør. Samme melding kommer fra den anden største aktionær, nemlig ATP, som heller ikke vil donere penge til oprydningen. Vi er sat i verden for at forvalte danskernes pensionsopsparing bedst muligt, og vi skal altid disponere, så det er til gavn for pensionerne. Og det er der ikke tale om her. Her er der tale om, at vi i givet fald skulle bruge af pensionisternes penge til at løse den her opgave. Faktisk undrer Jørgen Søndergaard sig over, at forslaget overhovedet er blevet fremsat. Det kan ikke rigtig lade sig gøre. Man kan jo ikke, om man så må sige, bare udforme et forslag, som man ved, vi ikke har mulighed for at støtte. Dermed har man jo ligesom lagt et forslag frem, som er et ikke-forslag. Jamen, prøv at høre, vi har det sådan. Det kan jo ikke være sådan, at der er aktionærer, som siger, at vi ønsker ikke at støtte forslaget, og derfor skal vi ikke stille det. Vi stiller det, fordi det her, det ønsker vi. Vi ønsker at bidrage til oprydningen ved høfte 42. Men ATP vil ikke blandes ind i forureningen. Aarhus Universitet var nemlig ene ejer af Cheminova, dengang forureningen fandt sted. ATP kom først til i midten af 80'erne. Når vi snakker om høfte 42, som den hedder, så er det jo beslutninger, der er truffet mere end 20 år før ATP blev medejer af virksomheden. Så derfor synes jeg ikke, at der er grundlag for at snakke om moralsk ansvar for ATP's vedkommende.
Brian Bæk Nielsen fra Aarhus Universitet mener dog, at netop forureningen ved Thyborøn er en del af årsagen til, at alle aktionærer i dag kan høste en stor gevinst. Så må aktionærerne jo finde ud af, om de ønsker at bidrage. Og så kan man jo diskutere, hvad der er rimeligt og hvad der er urimeligt. Men jeg vil dog påpege, at grunden til, at virksomheden er, hvor den er i dag, det er jo også, fordi den har en fortid. Kan man ikke sige, at i kraft af, at I har haft det her del i det her overskud, som er genereret på baggrund af det svineri, der blev lavet, burde være med til at rydde op ved at give en direkte donation? Det kan jeg ikke se. Det vil stille spørgsmålstegn ved, hvorfor ATP overhovedet er her. Altså ATP's opgave i samfundet, det er at forvalte danskernes opsparede midler på den bedst mulige måde, så de har noget at leve af, når de bliver gamle. Det er jo usejl næsten altså. Ja, det, ja, man kan godt se, det er jo lidt tomt ude i en havn. I Thyborøn er Gunnar Krarup Andersen derimod klar til at betale. Han har selv medarbejderaktier i Cheminova. Hvornår er det, sagde jeg? De generer sammen over. På torsdag i næste uge. Og han mener, at alle aktionærerne burde bidrage til oprydningen. Jeg håber selvfølgelig, at de stemmer ja, så vi kan få løst den der problemstilling. Men jeg er da bekymret, fordi jeg kan da godt læse, hvad de andre aktionærer, de er særligt nogle af de store, og det er vigtigt, at de stemmer for. I dag ligger regningen for oprydningen hos Region Midtjylland, som hidtil ikke har haft penge til opgaven. Og så sent som i 2006 forsøgte myndighederne at løse problemet midlertidigt ved at indkapsle depotet med tykke jernvægge gravet ned i sandet. Giften her under mig er så stærk, at den i løbet af 15 år vil ætse sig vej ud gennem stålvæggene. Spørgsmålet er, hvorfor Aarhus Universitets Forskningsfond ikke bare selv betaler for oprydningen, men det forhindrer lovgivningen. Fonden må ikke bruge penge på andet end sit formål, nemlig uafhængig forskning. Det kan vi ikke, fordi vores uddelingsformål, som man ikke sådan kan ændre, vores uddelingsformål forbyder det. I Thyborøn håber Gunnar Krarup Andersen bare, at der bliver ryddet op på den ene eller den anden måde. Derfor ville det bare være bedst, hvis de en gang for alt kunne komme væk, og så den historie ud af verden. Og det er altså torsdag aften, at aktionærerne skal tage stilling til, om de vil være med til at betale for oprydningen efter Cheminova.